Alessandro Di Leovigna fra Italiens parlament. Værsgo. Grazie Presidente, gentilissima. Questione. Tak. Det, som Italien ser som det mest centrale i forhold til de reguleringer og direktiver, som vi har, regionali, quindi non più considerate, e la nostra cara sussidiarietà calpestata. Det, som vi betyder meget for os, er nærhedsprincippet og lov, og det at kunne skabe lov. For så vidt angår den grønne omstilling og den selvstændige, kan man sige, vi er interesseret i at få elektricitet ind i alle de nye teknologier. I forhold til sikkerhed, som et middelhavsland, så vil vi gerne, ligesom Grækenland har sagt, også sige, at Syden står over for nogle vigtige problemstillinger. Det sydlige problem er meget vigtigt for Italien. Og også i forhold til det østlige og det centrale. Ukraine, ja, er selvfølgelig også vigtigt for os i forhold til den fredsproces, og Rusland har valgt at være meget isoleret, og USA har ikke rigtig vist sig på den her fredssti. Men migrationen, den illegale indvandring i det sydlige Europa, er for os et stort problem. Det vil sige, at få stoppet den illegale indvandring, er det vigtigt også, at EU får stoppet den her illegale indvandring. Vi ved godt, at Ukraine er så vigtigt, og det er også det, de ikke er uafhængige af hinanden, de to områder. Fordi vi har også det centrale Afrika, som betyder noget i det her, som er i gang med at sørge for, at den indvandring, den bliver hele tiden større. Og det er jo også det, der betyder noget for vores europæiske byer, og jeg vil godt sige tak til formanden for at undskylde mange gange, at jeg ikke lykkedes med at kunne komme med mit indlæg før tidligere i dag, og undskyld